prøve at vise noget af det arbejde, jeg har. Den her gang, der foregår det nede på et slot. Her ankommer jeg om morgenen og skal lige igennem porten først. Og det er en rimelig stor ejendom. Der er på ca. 1200 kvadratmeter plus kælder. Og der er knap 3,5 hektar til. Og hele den her kæmpe græsplæne, den slår jeg så hver sommer. Men lige nu der er det december, så der gror ikke så meget. Jeg plejer altid at gå ind hernede ved bagdøren. Det var så Kinga og min søster, som bor hernede på anden sal. Men jeg går op og starter på første. Der plejer jeg altid at starte mit arbejde op. Og der er den her lange fordelergang, så man kan komme rundt til alle værelserne. Det her det er et af de første værelser. De er rimelig ens møbleret alle sammen, men der er lidt forskel i størrelse og sådan noget. Og det her det er så en af de badeværelser, der er på den her etage, og de har alle sammen et spa-bad, og de er også forholdsvis ens alle sammen. Men nu skal jeg til at gøre rent, og det her det er så rengøringsrummet, hvor vi har alle vores forskellige ting og sager. Og jeg plejer altid at starte med at støvsuge først. Det kan man hurtigt få en time eller to til at gå med på hver etage. Og det letteste, det er simpelthen at starte fra den ene ende, og så bare fortsætte til man når ned i den anden ende, for ellers kan man ikke holde styr på, hvor langt man er nået. Så det her, det er det ene hjørneværelse, jeg starter i. Så er det ellers bare at gå i gang og få det hele med, og få edderkopper og spindelvæv og alting med. Og lige uden for det her værelse, der ligger det første af køkkenerne. Der er i alt to køkkener på den her etage, og der er egentlig et meget stort køkken i stueetagen. Og så er der et mindre et op på anden sal. Og det er rimelig ens det, jeg gør i alle værelserne. Både med støvsugning og tørstøv og så videre. Og det her det er så inde i den store stue på første sal, hvor de har sofastue og en stor fjernsyn. Så det er også bare rundt og få støvsuget det hele, og så plejer jeg altid lige at rette puderne til og lige fluffe dem lidt op, så det ser fint ud. Og hvis der ellers er noget på sofaen, så fjerner jeg det og lægger tæpperne ordentligt, og ja, sådan så det ser fint ud. Og hele den her lange gang, den skal selvfølgelig også støvsuges, så det gør jeg sådan undervejs, når jeg bevæger mig nedad. Her på første sal, som har balkon tilknyttet, og der er sådan en rigtig dejlig udsigt herude, så det er rart lige at komme ud og få lidt frisk luft, og så kan man nyde naturen lidt på fuglesangen og ja, se hvordan vejret det er. Det er lidt fugtigt i dag, men om sommeren så er det rigtig dejligt hernede. Og så er jeg færdig med at støvsuge på
på hele første salen, så går jeg rundt og pudser alle spejlene. Og derefter så tørrer jeg alle overfladerne af med en fugtig klud. Alle lamper og borde, vindueskarmer, stole og hvad der nu ellers er. Selve det over den sengetøj og sådan noget, det klarer min søster. Vi deler sådan lidt om opgaven hernede. Hun gør også badeværelserne rene og det store køkken. Jeg tør bare vindueskarmer og bordplader af i de andre køkkener. Selvom det så ud til at gå lidt hurtigt, så tog det faktisk et par timer at blive færdig her. Så jeg slukker lyset, og så skal jeg til at ned i stueetagen og fortsætte dernede. Så det er med at få støvsugeren bort ned og rengøringsmateriale osv. Og så fortsætter jeg ellers, når jeg kommer ned. Og stueetagen er delt lidt anderledes op end første salen. Fordi der er det her store køkken, og mit kamera står faktisk i køkkenet på derværende tidspunkt, og der støvsuger så den gang, jeg kommer til først. Nu er jeg så gået ned i den ene ende, hvor der er soveværelse og kontor. Sådan, så det også er lidt til at holde styr på hernede. Der er ikke lige så mange værelser hernede, der er en del store stuer. Og det her det er så det store badeværelse, der er i stueetagen, hvor der også er spa-bad. Og der er udsigt ud til voldgraven, som går hele vejen rundt om den her knap 3,5 hektar store grund. Efter jeg er færdig i de der par værelser, der nu er her i stueetagen, så fortsætter jeg ind i stuerne. Og der er fire store stuer hernede, så der er også rigeligt at gå i gang med. Og den første her, det er så spisestuen. Bliver kaldt dansestuen eller pejsestuen, da der også er en lille pejs herinde. Og den tredje stue bliver kaldt whiskystuen eller biblioteket, fordi at der er en kæmpestor bogreol langs den ene væg herinde. Og den fjerde stue her, det er så billardrummet, og man kan også spille dart herinde. Og fra billardrummet, der kommer jeg ud i den store entré, eller hallen, hvor hoveddøren er. Og der er det her meget specielle gulv, hvor der er sådan ligesom et kompas ned i gulvet, eller så hvor man kan se verdenshjørnerne. Det er sådan en stor stjerne midt på gulvet. Og her fra entréen af, der går jeg så ned mod det store køkken igen, hvor jeg også støvsuger og prøver på at få set alt det spind, hvor edderkopper der er. Så det her, det er så det store køkken, der er i stueetagen. Og det var så her, jeg startede, og så gik den modsatte vej rundt. Og så gør jeg bare på samme måde, som jeg gjorde på første salen, hvor jeg begynder at tørre alle overfladerne af i alle rummene, og jeg får set efter, om der ellers er noget på stole og så videre. Tager alle vindueskarmer, bordplader og lysestager, og hvad der ellers alt er at finde. Og det tog også lige et par timer at blive færdig på den her etage. Nu viser jeg lige en runde her, hvordan det ser ud efterfølgende. Og det hele er sat pænt på plads og gjort rent. Thank you.
her kan man så se den her stjerne på gulvet, jeg snakkede om. Jeg har ikke nogen af mine opgaver i kælderen, men der er blandt andet det her rum dernede med meget stort spabad. Og så er jeg ellers ved at være færdig, og så kan jeg køre hjemad igen. Jeg har lige et par billeder mere af de forskellige vinkler af slottet. Og som sagt, så er der i alt ca. 1200 kvadratmeter plus kælderen, som også er på nogle 100 kvadratmeter. Og op på anden sal, der bor min søster, har hele den etagen, og der er også et par 100 kvadratmeter deroppe. Men på de to etager, hvor jeg gør rent, der er der i alt 11 soveværelser, 3 køkkener, 5 stuer, 5 badeværelser. Og det er så, ja, som sagt, ud over det, der er på anden sal. Og udover det, der er i kælderen, hvor der også er et badeværelse, der er den her kæmpestore spa. Der er også en vinkælder dernede, og der er et teknikrum, og fyret står dernede. Så er der også et par ekstra rum og nogle spisekammer og sådan noget. Så alt i alt, så er det rimelig meget plads hernede.